ellers, hvad du laver. Jo, det gør det som det. Jeg skal lige have den svenske fragment på bilen. Hjælp mig, du Annette. Jamen, jeg har brug for en journalist. Hjælp mig en journalist. Hvad er du i gang med at lave? Jeg sidder her og vil lave holdopstillingen til... Nå, nu kom der... Vi sidder her i toget på vej mod Stockholm for at spille vores livs vigtigste kamp. Så. Ikke noget lige nu. Lige nu er vi totalt seriøse. Lad mig få en lille smule. Hjelm, lidt øl. Hjelm, du kan ikke forvente, at jeg kan sætte hold til den her kamp. Jo, det gør det som det. Nå. Først og fremmest. Jamen, jeg har set kampen. Godt. Vi kan godt klippe det op i videoklip bagefter. Ja, hvis du har et eller andet, så klip det med. Måske har du Windows Movie med det. Ja, hvis du vil være med, så det ikke... Har du QuickTime? Nej, men jeg er jo nødt til at sidde med. Jeg gider jo ikke sidde og læse bogen. Det er godt, det er problematisk så. Jeg tror faktisk ikke, jeg har noget som helst. Jo, Windows Movie Maker. Nu skal jeg lige gøre det på kortet, så kan finde hvordan. Og det må jeg ikke på afstand. På kassen har vi Uffe. En lille aggressiv bastard. Men ja, vi har fået at vide, at han skal stå i mål, så det er sådan, det bliver. Og alt andet lige, så er han bedre end nogen af os andre til det. Så Uffe på kassen. Det er mand nummer 1 i holdet.